Jeg er i dag på vej over til Henrik B.H. Petersen, som er stifter af Plastic Change, for at tage en snak omkring plastforurening i verdenshavene, ja, og i verden i det hele taget. Og så vil jeg spørge ham efter, om han har noget affald, han kan undvære, som jeg måske kan give nyt liv i mit atelier. Goddag. Velkommen til. Tak fordi vi måtte komme. Du fandt mig. Ja. Det var godt. Jeg har noget med til dig. Det er spændende. Det er sol, men det er også lidt køligt, ikke? Så vil du ikke sidde der? Meget gerne. Tak for det. Så sætter jeg mig her. Ja. På vejen herover, der fandt jeg det her. Jeg synes, det er fantastisk, at du lige præcis har taget denne her med, fordi noget af det, som Plastic Change er meget kritisk over for, det er tynde folier. I det system, som vi forestiller os i et affaldsfrit samfund i fremtiden, der forestiller jeg mig, at alting kommer i en beholder, som kan komme tilbage i systemet. Alting er værdsat, der er en pant på. Jamen til allersidst, det vil jeg spørge dig om, fordi det her interview, det har jeg faktisk sat mig for, at det vil jeg oversætte eller forvandle til et billede. Mm. Og så skal jeg høre om, har du noget affald, du kunne være? Hvis du vil have det plastikaffald, vi har sorteret de sidste par dage her, så skal vi gå ind og... Ja, lad os gøre det. Skal vi hente det? Ja, det bliver rigtig fint. Ja. Vi vil have et lille... Det vil jeg meget gerne. Kig. Ja, en lille præsentation. Det er jo meget interessant det her. Det er jo sådan, hvad er det for en adfærd, vi har? Ja, nemlig. Nå, men der er der lidt at gå i gang med her i hvert fald. Der er der noget at arbejde med for dig. Vil du lave det her til kunst? Ja, jeg vil da i hvert fald prøve at forsøge at give det noget nyt liv igen. Ja, ikke? Jo. Det er, vi skal genanvende så meget som overhovedet muligt, og så vil jeg vende tilbage. Skulle det jo gerne blive et symbol på, kan man sige, den samtale, vi har haft, og de budskaber, du har. Jeg er meget spændt på, hvad du får ud af det. Det er også.